Hej og velkommen til den her video. Det er, og vi skal spille The Exorcist Legion VR, og vi skal til at slås imod spøgelser og dæmoner og paranormal activity. Så lad os gå i gang. Yes. Oh, kom nu. Kan jeg ikke nå ham, så er han? Jo. Så. Ej, ej, ikke så høj. Ej, ikke så høj. Okay, kan du med en anden? Ved du hvad, vi siger bare dertil. Yes. Så det bliver en gyserspil, og hvis du er... Der er aldersbegrænsning på, sikkert, og detective. Here's a reminder of the basics. Press the menu to access your phone. Your phone allows you to modify a variety of settings. Okay. Og jeg ved allerede, jeg har prøvet den første bane. Er det ikke der? Så jeg ved sådan cirka, jeg kan ikke helt huske, hvordan det her fungerer endnu, men det kommer jeg nok til. Jeg skal lige være sikker på, at min VR ved, hvor jeg er. Godt, sidder rigtig godt. Og lad os komme i gang. Så det er længe siden, jeg har spillet det. Så det skal nok blive rigtig, rigtig sjovt. Så I kan se inde på kameraet, at jeg spiller det. Og I kan se det inde fra... Altså, I kan se mig, når jeg spiller det. Og I kan se, når jeg spiller spillet. Og det har taget mig rigtig lang tid. Om at justere og finde ud af, hvordan man gjorde, fordi jeg har haft bøvl med det. Men nu har jeg fundet ud af, og håber, at det her virker. Og lad os gå i gang. Sen vagt. Nå, jeg har sen vagt i dag, så. Homicide, Boston PD. Nå. Jeg er sådan en, der blev forfremmet til sådan en. Og så blev min kaffe færdig. Det er altid godt med noget kaffe. Skal vi lige have en mere? Forkert knap. Tag en mokke. Jeg elsker duften af kaffe. I don't drink coffee. Du kan prøve at smage plante. Det er godt for sjælen. Du bliver frisk. Ja. Er jeg ikke bare flink? Nå. Du fik min kaffe. Nå. Lad os komme i gang, inden folk ser, at det er mig, der har gjort det. Jeg kan vise jer en runde. Her er alle de ting, som de opgaver, jeg laver i forskellige kapitler. Den første kapitel er derovre. Anden kapitel er vist herovre. Jeg har aldrig spillet anden kapitel. Og så kommer der flere kapitler hen ad vejen. Indtil videre er der 5. Og jeg tror også, det er den sidste. Så det er en lille rundvisning af beviskontoret, hedder det vel. Bevismaterialskontoret, eller hylden.
Og chefen er derinde, men han er travl altid, så ham ser man ikke så tit. Så her er mig, jeg er detektiv, der søger efter nogle ting og nogle morder og sådan nogle ting. Og fik jeg lukket døren? Fedt, det gjorde jeg bare sådan, ja. Og yes, sir. Det var, at vi har fået opklaret og smidt i fængsel. Og ja, det er så mit kontor. Og her er de der kapitler, vi skal igennem, hvis I gider se gyser. Så ja. Så en lille rundvisning. Altså. Ja, I ser min hund. Jeg har en sød sort labrador. Han hedder Lucky. Og rigtig sød. Men jeg synes altid, at hver gang han kommer ind i mit kontor, at det billede forsvinder og bliver smidt derned. Der er vist ikke nogen, der kan lide at se på hunden. Altså folk kommer og går og giver mig nogle ting, så det er ikke altid jeg er her. Men lad os komme i gang. Jeg skal lige op og rejse mig. Og lad os se, det er vores første case. Og så står der ikke rigtig noget, men her står der i hvert fald, her skal vi klare højst 100%. Og her er vores opgaveliste. Den tager jeg med, når jeg har gjort det. Så lad os komme i gang. Homicide, come in, this is dispatch. Ja. Hvad er der? You're needed down at St. Vincent de Paul. Uniforms have sealed off the scene. They said it looks like some sort of ritual. Okay, vi er klar den. Vi skal på en kirkegård. Hold da op, den kirkegård ser meget pæn ud. Så lad os hellere komme ind og se, hvad der sker. Dum-dum-dum-dum-dum, skal jeg længere. Hold da op. Første kapitel, the right. Hvad sker der her? Det er den. Det er garanteret den, de har brugt. Min hænder. Jeg er selv et spil til, min hænder flyver. Send him into the swine. Det er det, de har gjort for nyligt. Grisen bløder endnu. Okay. Siden jeg har spillet det her. Hvad er det?
Jesus. Så. Åh nej. Det kan jeg godt huske. Okay. Biblen er også besat. Biblen er også besat. Et eller andet, tror jeg. Flot ord. Sig det rigtigt. Sådan nogle kender jeg godt lige. Nej, det er ikke den vej. Den vej. Og så... Fuck det. Det var for meget. Ikke. Der. Ja. Og så det... Den vej, jeg tror det. Den, yes. Og den vej. Wow! Det minder om The Room. Mobilspillet. Er der sådan noget? Den er hvid. Hvad sker der, hvis jeg tager den her? Ups. Men det var jeg. Jeg havde allerede to på forvejen. Lad os se, hvad står det her? Okay. How can Rome deny the pattern? With my own eyes, first the West Bank, then Eritrea. Now the young girl in Morocco. There's only one. Oh! So much misery. Okay, to go back there again. He preys on war and drought to take souls from the region. Virkelig. Rolig. Det er en god alder, det der. Den kan vi da tage, når vi bliver færdige. A rare sense of optimism today. The final piece of my... Jeg er sikker på, at jeg kender mig, at det er sådan der. I put it in the safe way. Excuse me, Father Bell. I'm sorry to impose, but would you hear my confession? Hvad er maleri? Uret er stoppet. What the? What the f... Det kan jeg ikke engang huske, det der. Blod på det der, blod på øjnene af dem der. Og...
Most had cost him. Okay, og der blev der, der har det vist altid været, tror jeg. Okay. Ingenting. Stiller vi bare hernede. Så. Vi har bånd. Og tager. Ja. I always feel uneasy and removed after reading an inmate his last rites. Mm-hmm. A long corridor of metal doors contains men who are... Mm-hmm. Oh! No, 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 you know, why am I here? There. Today was even more unsettling. Oh, it's a good time. This is... Also a good time. And then a Tom. He knew about my work. Even my unofficial time in Iraq. Ow. Only has he been locked in there for years. Only a select few clergymen are aware of my what? The guards quickly Vick. And I won't be back there for at least 2 months. Oh, det var bra. Jeg tror på, at jeg ligger her. Mwah. Jeg er fej. Hvorfor kysser jeg den? Hvad er det her? Marokko? Nej, du skal ikke derind. Morocco, September 3rd. I arrived at the family home yesterday at dusk. The father was severely opposed to our presence. He wouldn't let me nor my guide step foot in his home. And though we tried to convince him otherwise, we eventually chose to abide his wishes. Prepare for a night on the streets outside their home. We sat below her window. Just above our heads, we could hear her strained cries through the night. The hours drew on. We tried to reason with her father again, but he was as stubborn as I persisted. We all raised our voices. She must have heard us as we argued in the street below, because she let out a scream with such ferocity that I thought a pack of wild dogs must be in her room. We raced upstairs. I was right behind her father as he flung open the door. The sight inside was something I've seen before. A broken young girl. Her body twisted and fractured, devoid of life, innocent, soul. Huh? What the? Ja. Jeg ved ikke, om man skal bruge den her, men det gør jeg for en sikkerheds skyld. Åh, oh, jeg kan ikke lide, når I bliver brændt. Det er helt rødt deroppe. Åh, oh, shit! Væk, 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 væk. Væk, væk, væk! Oh, væk, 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 væk! Oh, nej, nej! Væk, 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 væk! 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 Væk, væk, væk! Oh! Væk, væk! Væk! Oh, shit! Væk, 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 væk! Sikke. What the? Hvor er jeg? Væk, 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 væk. Det gjorde jeg ikke, det der. Åh nej. Der går den ikke op igen. Kom nu. Tak. Væk, væk, oh shit! Væk, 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 væk,
Rick. Oh. Rick. Rick. Hey, Rick. Rick. Ist der dann her? Zwei. Du bist hier nach. Oh! Oh nein! Nein! Oh shit! Shit. Oh nein! Oh, weg! Weg! Wait. Nein. Weg. Kos. Nein. Kos. Nein. Detective, a package arrived for you. It's on your desk. Meine Tag. Also, ja, sagt es Flergang zu min... Oh, zu min Chef. Chef. Das geht noch ein paar Nummer Activity. Unnatürlich sind blockiert geworden. Check your office board. Jaha, se på min office board. De er kommet en pakke. I må tro mig. Der er sket noget unaturligt. Oh. Den her gang lukkede jeg ikke min dør. Se, de har fjernet. Den igen. Den med hunden. Min hund er væk igen. Okay.
Den er besat, den her. Okay. Okay. Lad kraften af Gud besejre det onde. Okay. Det skal vist i hos det andet. Tabte jeg. Dernede kommer jeg aldrig ned. Men jeg vil have lagt det på et bevis skuret. Lad os se. Klarede vi det godt? Ja, 100%. Så skal vi i gang med kapitel 2. Og jeg vil sige tak, fordi I så den her kapitel af første ride. Og hvis I kunne lide det, så like og abonner. Og skriv kommentar, hvad I synes. Og ja, klap. Nu fik vi klaret den 100%, og vi fik låst alle gårderne. Så nu skal vi i gang i den. Hej alle sammen.